Rigtig godt nytår her fra Hundekrogen i Rold. Vi har nu ved at lægge an til en lille julefrokostoptakt, fordi det var lidt for travlt med de 2 ben og 4 ben. Så holder vi en julefrokost for de 4 ben. Det skal være en 3-retters. Og vi har jo her menukortet, hvor vi har potemader, ikke håndmader. Nu får vi at se. Prøv lige at følge med, hvad det her det forløber. Jeg glæder jer til at vise jer, hvordan hundene holder julefrokost her på Rold Gamle Kro. Her finder vi ro og kan spise og bo. Godt nytår! Nu er vi igennem 2 retter her på Rold Gamle Kro. Julefestmenu, retriever med guldklumpernes nytårsfest. Nu venter vi på isen. Vi er spændt på, det er hundeis.